Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så er det part 2 af Roblox. Der står faktisk Roblox Avatars, men det handler det her også lidt om. Ja. Det handler så om, at jeg får Roblox ud af det blå. En dag så jeg noget på min iPad, tror jeg det var. Fordi jeg har en tablet, som jeg har lavet på en af mine videoer. Så startede jeg med at se noget der. Det var inde på der. Så jeg noget der i en time eller sådan noget. Så bagefter, så kan jeg spille Roblox. Det der lys skærne godt meget. Jeg står i sådan en. Så gad jeg gerne at spille Roblox. Så gik jeg ind på Roblox, og så gad jeg gerne at spille det. Så vidste jeg ikke helt, hvad jeg skulle spille. Så gik jeg ind og prøvede at lave min avatar om. Og så pludselig, det ikke forblærer mig det her. Overhovedet ikke. Så hvis jeg synes, det er sådan, ej, du blærer dig og sådan noget. Så er det ikke for at blære mig. Men jeg synes bare, det var meget nice. Så var det, at jeg gik ind derind. Og så kiggede jeg hele tiden på min Roblox. Det plejer jeg at gøre. Ja. Og så jeg, at jeg havde 154. Jeg føler ikke, man kan sige det tal. Hvis der er nogen, der ikke føler, man kan sige det der tal, så skriv det lige ned i kommentaren. Og så siger jeg bare same. Ja. Så fik jeg bare de der Robux ud af det blå. Og ja, efter. Altså, jeg har jo prøvet at oh my god, jeg kan ikke finde at tale i dag. Jeg så noget YouTube for lidt tid siden. Eller for lang tid siden. Inden jeg så inde på min tablet, så er noget YouTube noget der. Så var der en Roblox, så tænkte jeg, wow, det vil jeg lige se færdigt. Og så gik jeg ind, og så det. Og så var der et eller andet mærkeligt navn, jeg ved ikke, hvad det var. Men hvis I ser sådan en video, så altid bare se den færdig. Så jeg den video helt færdig. Og så var det et eller andet med, at man skulle spørge en ven om noget. Eller ikke en, jeg kender, men nogen. Ja. Og så hvis man spurgte ham, så gik de ind på sin avatar, og så havde de fået 2.000, 10.000, alt muligt 1.000. Men jeg tænkte, det var fake. Jeg gik ind og spurgte ham som ven. Efter nogle uger, så havde jeg fået Robux. Jeg tænkte ikke, det var fake. Men jeg ved ikke, hvem det er fra, og hvem. Ja, jeg ved det ikke. Så altid se en Roblox-video færdig. Ja. Alt for den her video, vi ses i part 3, hvis jeg laver en part 3. Nå. Adios, amigos.